den berømte puhat. Ja. Jeg lægger min formue på deres fødder. Ja, de sidder godt og venter i et øjeblik i min garderobe. Jamen, det er jo Ole Tøft Tølsons mobil. Nej, vidste ikke. Jo, hvis jeg kan kende ordene. Mamma, skynd dig at lukke øjnene. Min lindede jomfru. Goddag, onkel Tøftøf. Din familie er bekymret over dig, og samtidig oprørt over din frækhed og din dovenskab. Og vi har besluttet at straffe dig. I stedet for at rejse med din mor og mig og dine fætter, så rejser du alene til vort ensomt beliggende villa ved nordkysten. En huslærer vil ledsage dig og sørge for, at du udelukkende beskæftiger dig med græsk, latin og filosofi. Vi har nemlig ikke noget rigtig badekar, men der er to små trin, som fører ned til et lille bassin. Åh, hvor er det godt, de er her. Det havde vi aldrig fundet ud af alene. Elsker du mig? Jeg vidste, jeg elsker dig. Hvorfor siger du det sådan? Hun siger det så. Sådan siger man ikke. Hvad siger man så? Sådan som man nu siger det. Jeg elsker blåbærmarmelade. Jeg tænkte nok. Hvad var det? Du elsker mig overhovedet ikke. Hvorfor vil du sige sådan noget? Jeg tilbyder dig.